langskudsmål. Han reduceret til allersidst i kampen. Michael Lump. Der er et spørgsmål om Mukhtar, synes at han skal hente ham for meget. Og Lauritsen får den svævet fint ind. Mulighed ved bagerste stolpe for Esbjerg! Er den her type kampe noget, vi skal gevinde os til fra Brøndby? Her står Jung og snorker noget så gevaldigt. Svæbe hjælper ham i... Alves har der været rigtig mange personlige fejl, som har kostet dyrt i starten af den her sæson. Petre på jagt rundt om Gertsen, der ikke kan følge rumæneren i første instans for ham. Massimil Madsen med nummer 21 for Silkeborg, han har også været ganske spændende. Ja, det er en spændende spiller. Stor potentiale, stor løbekapacitet. Så må han rundt og varme op. Thomsen smider bolden væk, og det er det en god aflevering. Det er en kæmpe chance. Frederik Ibsen skal vise sit værd. Marco Lundsson lider her, tror Rus. Så kan han jo fra Jacob Mikkelsen i vores optakt. Men Jente, der kommer godt med over. Hul på posen, det var noget, det var et større problem, hvis han ikke kom i de rigtige situationer. Og når han får hul på byllen, så tror jeg, de kommer til at komme i en lindstrømmål. Superliga, altså også senere i dag på 9, kanal 9. Simpelthen mod OB. Så vi prøver at se bagefter, om det ikke er meget godt målmandsspiller. Han lægger hænderne, hvad skal vi sige, foran trækket, om jeg så må sige, i stedet for at gå direkte midtbane. Er ikke vant til, kan man sige, Oha, det er... Mister Damsgaard over bolden, og så er en stor mulighed. Kæmpe stor. Kan det være simpelthen? Det kan. Ja, det kan. Kommer rundt om en mand. Han kommer ikke rundt om Jacob Lungi, som har gjort det ganske udmærket det centrale forsvar. Meget, meget duelstærk og har. God mulighed for at tilspille sig en målchance. Jesper Lauritsen med en god venstreben. Det bliver Tigaruini i stedet for. Og bliver hættet baglæns. Jakubenko. Kæmpe chance. Fin dribling af Vikram. Forbi Halsti, bliver forsinket noget, og så tager han for lidt på det, vi kan vinde med at begå et frispark. For at få point med fra parken, har ikke vundet her siden 2013, maj måned. Har ikke fået point siden den kamp heller. Skal det være nu. Kauko holder den i spil ind mod Petra, for hovedet. Kauko får ikke vendt der på hovedet og spil tilbage til finden med Lungi Sørensen. Plads over hos Holse, og der går fast i bolden. Men Jempe trykker på. Holse med udvind. Det er slut i Jørgen, så det er kun en Esbjerg sejr nu. Ja. De skal score. Nordsjælland har vundet. Svinaterer selvfølgelig en grim side af fodbolden, bagside. Interessant og vigtig historie, vi fortæller på søndag i Onsite. Esbjerg starter i hvert fald i angreb. Lungi Sørensen forsøger at få den frem efter Jeppe Brink. Slipper den til Mark Brink, der blev indskiftet for en skade. Mathias Christensen. Lungi med en dejlig spark! Kanonkasse af Jacob Lungi Sørensen! Og Esbjerg starter med... Det ved du godt, når man når en bedste alder. Så bliver man pessimist. Til synlædende. Jeg har været alt andet end pessimistisk for Esbjerg indtil videre. Ja, flot, flot indsats. Altså Esbjerg, der har lukket fuldstændig ned for Horsens. Så findes de jo på Eurosports.dk.
tilgængelig. Det var en anbefales. Stærkt arbejde af Jakob Ankersen. Lauritsen mod bagerste, og der er mulighed at score til Esbjerg! Esbjerg bringer... ...på i mål fra Onuachu tidligere på den her sæson. Et egentlig et okay spark fra Lungi. Han mener, at det bliver... Ja, det skal til at være farligt, Esbjerg. Det er ikke nok bare at holde fast i den her. Lungi driver den ud mod en hjemme flad bold mod drejer. Og det er glimrende spil af gæsterne her. Hjembe. Anders Dreyer, det er en glimrende aflevering. Der er ikke offside på Jakob Lungi denne gang med højre benet. Jakob Lungi, Lungi, 1-1. Og det blev de unge, de netop nyslåede studenter. Fra Morten Knudsen følger med ham hele vejen. Hurtigt indkast fra Lungi, ja, og den ligger fint, streger, dunker den i luften. Oh. Brink med en god aflevering til Lungi, masser af plads til afslutningen, og den er på indersiden af stolpen.